Programmet præsenteres af Oddset. Duncan, du er ved at være tilbage i topform. Hvordan går det med den skade, du pådrog dig i opstartskampen? Jeg ved ikke, om jeg er ved at være tilbage i topform. Det kræver lidt flere træninger og lidt flere kampe, men jeg er i hvert fald på vej til at være skaden kvit, og det gør også, at jeg kan træne med hold, og det gør, at man stille og roligt kan bygge på, så man nærmer sig sin topform igen. Du kom tilbage i kampen med Lyngby og fik nogle minutter. Hvordan er det at være tilbage og kunne hjælpe drengene igen? Jamen, det er jo fedt. Det er jo derfor, vi spiller fodbold. Det er for at være herude på banen og træne og blive bedre. Det er ikke for at ligge inde ved fyserne og pleje skader. Så det er dejligt at være tilbage på banen igen. Fra sidelinjen af, hvordan synes du, det er gået de første 5 kampe? Jo, men det er gået godt, synes jeg. Jeg synes, der har været gode takter. Og det er klart, at vi har ikke vundet hver eneste kamp, så alt har ikke været perfekt. Men vi ved også godt, at vi er i en opbygningsfase, og der skal lægges på hver eneste gang. Men jeg synes, det har set fornuftigt ud af vores start. Friis, vi ligger på en 5. plads med 8 point efter 5 runder. Hvis vi lige skal gøre status på sæsonen, hvad er din umiddelbare reaktion på det så? Nå, men vi har jo været forholdsvis stabile i vores præstationer. Præstationerne er dem, vi jagter. Så er det efter præstationerne, at pointene de glider ind på kontoen. Og der kan man sige, at med vores niveau har været lidt op og ned, men vores arbejdsindsats, den skal være i top hver gang. Og det er endnu en gang det, vi er i gang i den del, vi er fast lige nu. Så 8 point efter 5 kampe, men jeg synes langt hen ad vejen, det er godkendt. Vi kan altid finde de kampe, hvor vi skulle have flere point, men vi kunne nok også have fundet nogle kampe, hvor vi har fået eller haft held med os, kan man sige. Brøndby har fået en flyvende start for sæsonen med det her genpres, som Zorniger han er kendt for. Hvordan sikrer vi, at vi ikke lige bliver offer for den taktik? Oh, men det er jo klart, det tager vi notits af. Hvad er det for en modstander, vi skal møde? Det gør vi hver eneste uge. Og hvad er deres forsvar, og hvad er deres svagheder? Og det han har indført, det er jo lidt anderledes end noget af det, vi har set i hvert fald et stykke tid her i Superligaen. Men det, vi skal huske, det er jo, det er de samme, langt hen ad vejen, de samme spillere, som spillede før sommerferien også. Så de er i en fysisk bedre form, og de har en lidt anden mindset og mentalitet, og lige nu der lykkes de rigtig godt. Så vi skal forsøge at dæmme op mod det, og prøve at se, om vi kan få dem lidt i ubalance i forhold til både deres mindset, men også med de ting, som de har været rigtig gode til. Du har prøvet at spille i både Brøndby og AGF. Hvorfor er det lige så ekstra fedt, de her kampe? Jeg vil sige, det er vel det største. Det var det i hvert fald, da jeg var ung. Det største ærkefjende opgave for AGF'erne, det var, når vi skulle møde Brøndby. Så det håber jeg, det stadigvæk er for alle her på hold. Og så håber jeg, vi er 100% klar til at smadre dem på søndag. Hvordan bliver det at skulle spille foran lidt flere end 13.000 tilskuere, som der var mod Randers? Om det er jo fedt, der forhåbentlig kommer der rigtig mange tilskuere. Det gør, at vi får lidt ekstra opbakning, og det kan hjælpe os ind på banen. Så jeg håber selvfølgelig, at der kommer rigtig mange mennesker på søndag. Brøndby led forleden nederlag til Panathinaikos og indkasserede 2 røde kort. Hvad er det for et Brøndby-hold, du forventer at se på søndag? Jamen, det er jo et hold, der efterhånden har øvet sig nogle uger med at spille flere kampe i ugen. Og hvor meget det betyder, det kan vi kun snakke om på dagen. Det er ikke noget, vi bruger så meget tid på. De skal forholde sig til, at det er en svær opgave nu at vinde det på hjemmebane, og hvordan vil de så gå til kampen i Aarhus. Det vi også ved, det er, at de i dag fredag formentlig kommer hjem og har en træning i morgen, ikke? Og så skal de i bussen til Aarhus. Alt andet lige, så må de også kunne mærke det. Men vi fokuserer allermest på os selv, fordi vi ved, at vi er i en rigtig fin proces, som vi skal fortsætte med. Lige her til sidst, hvordan sikrer vi, at vores hjempublikum går hjem med 3 point i bagagen på søndag? Hvis man kunne sikre det, så var jeg nok på en finere destination. Men det er i hvert fald et hold, som vil arbejde røven ud af bukserne. Det er det, vi skal. Og så er der jo altid mange tilskuere, når Brøndby kommer på besøg. Og vi håber virkelig på, at vi har Aarhus med bag os på stadion. Og de går amok, som de for øvrigt har været gennem hele sæsonen. Det er vi rigtig lykkelige for og håber på, at vi kan betale tilbage. Det eneste, vi i hvert fald kan garantere, at vi arbejder hårdt på, det er, at præstationen er i top. Det vil sige, at vi arbejder stenhårdt for hver eneste bold, for hver eneste meter. Og hvordan kampen så falder ud, jamen, det kan vi ikke planlægge. Men præstationen, det kan vi gøre noget med. Lige her til sidst, hvad skal der til, for at vi når de 3 point? Nå, om vi skal følge vores planer og arbejde stenhårdt, så er jeg sikker på, at vi vinder på søndag.